Så er vi landet i vanvittigt smukke Calvi. Efter en lang, men utrolig smuk dag på motorcykel. De vildeste, flotte udsigter til Middelhavet, bjerge. Heroppe bagved ligger Citadellet, hvor Columbus efter sigende skulle have født. Vi har lige siddet på havnen og nyt aftensolen og fået en enkelt lille afterbike øl. Heroppe bagved ligger Korsikas højeste bjerg. Der er stadigvæk sne på toppen. Det er så flot. Og længere over ligger vandtårnet over ved de franske legionærer, hvor der er åbent hus på onsdag. Vi skal ind og besøge dem. Det bliver ikke mere fransk, smukt og bedre end det. Vi har lige set en legionær gå igennem byen med hans kæreste i fuld paradeuniform. Det er svært ikke. God aften.